Hej, det er Filippa, og velkommen til denne video. I dag skal vi åbne min ulige Marvel's Evolves. Så ja. Vi har fået rang 2, og vi tager ikke kan sælge, så får vi flere pakker. Men lad os se. Og hvis I synes, at jeg skal lave sådan nogle her videoer hver uge, og jeg skal fortsætte med det, så giv den her video like, og så subscribe, hvis I er nye, så ja. Første pakke her. Bliver ikke bort. Vi får en spiller til klubben, det var også godt. Sæt en guldpakke. Kom så. Er det vel en team of the season? Kamerun? Angriber? Okay, Abubakar, eller hvad han hedder. Okay, han er god. Han vil vi godt bruge. Okay, så var sådan, det er sådan, ja. To pakker tilbage. Åh, Team Season igen! What the fuck, Grækenland? Okay, det er skrald. Okay, kort, men... ikke det bedste, men det er okay. All rounds, der er 86 rated. Kan vi få 3 i træk? Kom. Det får vi ikke. Er det... ikke et board. Men 2 timer season. Det var super. Vi har ikke nogen Marvel's Awards på den anden account, for der har vi ikke spillet. Så ja. Jeg tænker bare, at vi lige slutter af med en SBC. Det er ikke en SBC. Men godkendte pakker, vil jeg sige. Slutter af på en superpakke. Ikke fordi de er gode, men... du løber bare af på dem alligevel. Begynder at have mange specielt kort efterhånden. Sidste pakke i den her omgang. Det er godt, at vi lukker af på en dårlig pakke. Men på pakke, de kan overraske. Jeg har fået lagt selv inform i, som jeg så har lagt mig op på Instagram. Og jeg har fået et hav andre. Det er stikken 90 og alt muligt. Lad os se, hvad vi kan få i den her. Det ligner ikke noget godt i hvert fald. Nej, det er nogen board. Så ja. Men jeg vil bare sige, at tak for vi i at I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Og kommentere, hvis der er noget, I synes, jeg kan gøre bedre i de her videoer. Eller godt kan lide. Men vi ses bare i min næste video. Hej hej.